Jeg er faktisk ikke helt sikker på, hvad min tid den blev, men jeg er helt sikker på, at det sagtens skulle have været bedre. Ja, altså, jeg præsterer meget bedre, når jeg hører musik. For det første, fordi at, ja, hvis jeg hører min puls, så bliver jeg sådan, så får jeg lidt ondt af mig selv, og sådan, så tror jeg bare, jeg er mere tilbøjelig til ligesom at skrue lidt ned, og ja, sådan, ikke give mig det, jeg i virkeligheden kan, hvor at hvis jeg har musik, så lægger jeg ikke mærke til det, og så føler jeg lidt bedre, at jeg sådan kan blive ved. Jeg træner bedst til sådan lidt mere sådan vildt og glad musik, fordi ja, det får mig bare lidt mere op i sådan tempo, og så føler jeg bare, at jeg kan yde de der 10-15% mere, end hvis jeg hørte ingen musik, eller hvis jeg hørte sådan lidt mere stille musik. I forhold til håndbold, så skaber det bare sindssygt meget og gør helt vildt meget for stemningen, at der er musik. Altså jeg tænker, hvis ikke der var musik eller publikum, så ville det blive rimelig nederen og en lidt flad fornemmelse, så det er vi i hvert fald sindssygt glade for, der er. Ja, jeg deltog i Run to the Beat sidste år. Jeg løb 5 km med mit arbejde, og jeg synes, det var sindssygt fedt. Altså, alle folk er bare glade, og der er musik rundt på ruten, og sådan, der er bare sindssygt gode stemninger. Og alle, ja, synes bare, det er vildt fedt. Jeg er faktisk ikke helt sikker på, hvad min tid den blev, men jeg er helt sikker på, at det sagtens skulle have været bedre. Ja, det regner jeg helt sikkert med, at jeg skal. I år der regner jeg med, at jeg skal løbe 10 km, så det glæder jeg mig til. Jeg håber bare, at det bliver en lige så god oplevelse, som det var sidste år.